forventninger til i dag, det er, at jeg bliver introduceret til Tietgenhals Gymnasiet. Og sådan mere, hvad jeg kan få ud af de her tre år. Jeg er så nok mest frem til de økonomiske fag. Jeg glæder mig til at se min klasse i dag og lærerne. Det var en god dag. Folk var lidt stille i starten, men det tyklede. Jeg glæder mig til at komme i gang med noget normal undervisning. Også de næste tre år.